Sofie har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Sofie har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevirvler. Hør nu her, hvordan vi trommevirvler. Sig, at I savner Sofie. Prøv. Vi savner dig, Sofie. Prøv at sige det. Godt. Bot. Kilde. Det tror jeg, hun bliver glad for, det her. Tror jeg, hun bliver glad for det? Må jeg? Så.